Det er det sidste dag nu, og vi har, inden vi skal aflevere vores biler, har vi lige kørt en tur ned her i kyststrækningen. Det viste sig at være meget godt, for der er kommet i hvert fald 6, 7, 8 både til BR2. Det er et meget skønt scenarie det her på en eller anden facon, eller det er det, der måske er det, hvor man møder mest glæde overhovedet. Folk er så glade for at være ankommet sikkert. Let's go! خلاص طريقكم والله عافية يا أبو علي على راسي على راسي ماشكة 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 على راسي Det første, der møder dem, ligesom når de kommer ind på kajen, det er enten os, hvis vi kan nå at være nede hos dem, eller selvfølgelig nogle af de andre frivillige, men også de her motortyve, som ligesom kommer ned og sørger for, at båden kommer ind sidelæns, i stedet for at den kommer ind frontalt. Og det betyder ligesom, at de alle sammen ligesom forsøger at hoppe ud på kysten og lander på de her sten og glider, i stedet for at de kommer ud frontfra. Og det er selvfølgelig, fordi de gerne vil have adgang til motoren med det samme, men det gør jo altså også bare, at vi nogle gange ser nogle ulykker hernede med folk, der har forstået foden eller lignende, og det er sådan... det er sådan lidt kritisk, så det er noget med at prøve at få guide dem lige ind, i stedet for at guide dem sidelæns ind. Der er ret meget forskel på, hvordan stemningen er, når bådene kommer i land. Altså, vi har lige set både, hvor der var folk, der hoppede og dansede og var så glade og taknemmelige for at komme ind. I den her båd, der havde vi i hvert fald 3 kvinder, der var gået i chok. Jeg bruger for hjælp. Heldigvis var der 2 tyske læger, som også kører rundt hernede, frivillige på ferie, som kommer til så den ene kvinde i chok, og hun var bare meget forskrækket og bange, og det kan man måske nok godt forstå, når man har været ude på vandet i så mange timer, og man ikke har nogen motor og nogen måde for at komme videre på. En eller anden båd, der er kommet ud og har stjålet deres motor ud på vandet. De har siddet derude i mange timer. Indtil der kom en, jeg tror det var en lokal, og bandt dem fast på sin båd. Og så sejlede han dem så langt ind, han kunne. Hun siger, det var 2 mænd, der bare kom med en eller anden ting, der slog dem løs med. Og fæs afsted med den. Hun er okay, lægen har tjekket hendes blodtryk og alting, men hun er i chok og angstanfald, tror jeg. Og alle i båden er meget, meget rystet. Dem jeg har talt med, de troede alle sammen, at de skulle dø. Det er meget specielt, at der er nogle af dagene herude, der har været lidt rolige. I går var sindssygt hektisk. I dag er rigtig, rigtig hektisk, og det er en underlig dag at skulle forlade. Vi skal afsted her om 5 timer. Mindre end 5 timer. Og der er masser at tage fat i. Så det virker meget ambivalent at skulle rejse afsted herfra. Man har lyst til at blive og se fast. Vi har en returrejse, men jeg går stærkt ud fra, at flere af os har lyst til at komme igen. Ja, så virker det helt oplagt at blive. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad fanden jeg skal sige.